Vi er til gallapremiere på zombiefilmen Sorgen Fri. Den kan I øvrigt se lige nu på blockbuster.dk. Men for at forberede jer lidt til filmen, så skal I lige møde filmens hovedpersoner. Hvordan tror I, at publikum kommer til at opleve, at det er sådan i en dansk ramme, det her lige pludselig foregår? Vi er jo vant til, at det er altid en amerikansk forstad, sådan noget sker i. Det kunne godt være, at det kommer til at skræmme mere. Det er jeg faktisk ikke klar over, men jeg kunne godt forestille mig det. Altså, det er nemmere at relatere til. Ja, jeg synes, det gør det fede element ved Sorgen Fri, det er, at den lige pludselig bliver fordansket. Lige pludselig er vi i Danmark. Lige pludselig kan vi genkende rækkehusene og vejenavne og sådan nogle ting. Lige pludselig kommer det meget tæt på, og det er ikke bare et eller andet. Ja, det er bare noget fra Hollywood. Men lige pludselig går det meget tæt på, synes jeg. Det er jo det, vi har forsøgt at lave her. En ganske almindelig familie, som bliver udsat for nogle mystiske ting. Hallo? De er gode. Det, jeg synes, der er rigtig fedt ved den her film, det er, at det bliver trukket, altså det bliver strukket så langt. Det synes jeg er skønt. Altså, at jeg tror, den er 21 filmen, og måske tror jeg faktisk, at vi skal over 60 minutter, før vi rent faktisk ser decideret en zombie. Og det er bare super fedt.